Aiden Hotels det en ny merkevare i Skandinavia. For oss, når vi tok over disse svenske hotellene for 1 år siden, så var jo alt utdatert. Det var veldig viktig for oss å gjøre denne investeringen nå. Vi har hatt flere utfordringer på hotellene. For gjestene våre så har de hatt en opplevelse at systemene våre ikke alltid har fungert, som eksempelvis innsjekkingen. Kaikki nämä hotellit ovat hyvin erilaisia. Ne olivat entuudestaan eri omistajien hotelleja ja nämä kaikki verkkoratkaisut olivat hyvin erilaisia. Toinen suuri ongelma oli puutteellinen dokumentointi. Kaikista vanhoista verkoista ei ollut tietoa laitteista tai kaapeloinnista. Ja kolmas oli useassa kohteessa puutteellinen kaapelointi, jolloin wifi-verkon tekeminen oli aika vaikeaa, eli tarvitsimme lisää kaapeloita. Sammen med Bineo så gik vi ind i løsningen sammen og lavede et løsningsforslag, hvor vi kiggede på den eksisterende topologi, og samtidig satte vi et scope for udstyr, der er behov for, som samtidig også giver mulighed for, at der kan opgraderes på et senere tidspunkt. I det her tilfælde der havde vi behov for at udskifte alt kabling. Der var ældre kabling i hele hotellet, så det blev udskiftet med en Cat6 for at give adgang til 10 gigabit forbindelser på et senere tidspunkt. Der blev udskiftet switche, og der blev tilføjet accesspunkter både på værelser og mødelokaler, men også på loftmonteret i hele hotellet. Onneksi olemme olleet jo pitkän aikaan yhteistyössä yli 2 vuotta. Ja asennustiimille ja meille kaikille oli tuttua käyttää Omada-tuotteita. Yhtenä mainitsemisen arvoisena asiana ottaisin esiin kännykän käytön asennuksessa. Eli Omadan järjestelmä toimii kännykässä, joka helpottaa, jos verrataan aikaisempiin asennuksiin vuosien takaa, saattaa 2-3-kertaista asennusnopeuden. Udover at der er cloud management eller remote management, så er der ingen licenser forbundet til den her case. Alle elementerne er lokalt, og vi opererer ikke med licenser på samme måde. Det gør, at det har en kosteffektivitet og en return of investment, der er relativt kort. Gjestetilfredsheten på hotellene våre, den har vi sett hatt en økning, og spesielt når det kommer til parametre nettverk. Nå funker ting for gjestene våre. De kan sømløst streame innholdet sitt på TV-ene. De kan sitte i utallige Teams-møter. Vi kan ha et fullt belegg, og alt funker helt utmerket.